fortælle, her var ingen spejderklub. De mente, at et valg var unødvendigt. For ingen af de her var politisk erfaren, stod nærmest lidt til højre for Genghis Khan. Og al kritik håndteret, de vil hente i. Tanks og kugler overtager styret. Og inden for kroppen sted med sin fin karriere, for gør man så med filmen man vil populær. Og hun har stor succes hos alle herrene. Ja, hun er jo ikke gammel, men hvad pokker kan det, når bare man har venner, der kan hjælpe til. Så hun er godt på vej til at blive stjerne. Yeah, var et sol og igen går i knæ. Jeg var dig. Ja, vi falder som flue. Bye, bye. Det var da du. Hej, hej. Nu står hun for tur. Vi har kun den regering, vi fortjener. Og mand i korridorerne og opersteren, en mand, der aldrig selv har fået blod på sin hånd. En snusjakan med mange fine titler. Han startede karrieren i Italiens land, studerede Mussolini, drømte selv at han en dag skulle blive Argentinas Hitler. Som løve i bur, står Petteren på spring til at tage over. Pludselig ramte et jordskælv i byen San Juan. Ja, vi falder som flue. Og blev væk fra dig nu. Men hvem stod på lur? Det gjorde Petteren, som så sin store chance. Han startede musik og han stødte koncert. En katastrofeparty med sig selv som vært. Og masser af kendte mennesker, og nu skal vi se hvad der skete denne nat, hvor alle festede og sang. En nat, der skulle ændre historiens gang. For det var der Petteren først mødte Eva. Det var der Petteren først mødte Eva.